Det var et smukt syn, der mødte gæsterne ved Snekkersten Havnefest i weekenden 8. og 9. august 2009. Ligesom tidligere år havde det lokale smakkelaug arrangeret en kapsejlads, og laugets oldermand Jes Nielsen bød velkommen. Velkommen til Skotterup Snekkersten Smakkelag, hvor vi laver lidt sejlads, og det foregår med 5 joller. Det at man har en smakkejolle, vil sige, at det sejl, det har, det er en firkantet sejl, og det er en spydsal, der holder det op. Det er den diagonale saks, der sidder på. De 5 smakkejoller, der deltog i kapsejladsen, var Christian fra Snekkersten, Frem fra Espergærde, Rosalina fra Snekkersten, Bjarg fra Snekkersten, og sidste jolle i dagens kapsejlads var Magda fra Snekkersten. Der var ikke meget vind til at begynde med, men kort efter start blæste det faktisk en smule op, så der kunne komme lidt vind i sejlene. Det gav samtidig publikum, der nød det fine vejr på sejlklubbens terrasse, lidt mere at se på. Rosalina fangede vinden bedst og lagde sig i spidsen, skarpt forfulgt af Magda, med et nogenlunde samlet felt bag sig. Smakkejollen har gennem tiden været mest brugt til fiskeri langs kysterne i Danmark, men har også været brugt til transport, dengang det stadig var hurtigere at rejse til søs end på land. Feltets ældste jolle var Magda, som blev bygget helt tilbage i 1907. Rosalina er til gengæld bygget så sent som i 1981 og har altså ikke helt så mange år på hækken, som flere af de øvrige joller har. Til gengæld blev det Rosalina med skipper Morten Høsbro Holm, der kunne sejle over målstregen som den første med Magda lige i kølvandet. Vi kom ind først. Hvad var det, der gjorde forskellen? Det var, at vi var heldige at få vind. Der var ikke så meget vind i dag. Der var meget lidt. Hvad gjorde I for at få vind i sejlene? Ja, vi sejlede lidt længere ude, end vi ellers havde gjort, tror jeg. Hvad var det egentlig, der gjorde, at der pludselig kom lidt vind i sejlene? Der var et tordenvejr over Helsingborg, som gjorde, at der kom et lille pust der i 10 minutters tid. Så vi fik lidt vind, ellers var der ikke noget. Feltets Grand Old Lady, Magda med Mette Brask ved roret, holdt sin anden plads i mål, og på den måde blev det til et bevis på, at alder godt kan hamle op med ungdom, i hvert fald når det gælder smakkejoller. Sidste jolle i mål blev Frem fra Espergærde, eller det vil sige, for ifølge skipper Ben Christensen, blev det til en 4. plads til Frem. Bent, det blev til en fornem sidste plads. Ja, nej, det blev en 4. plads, fordi Bjarg han snød lidt. Vi har været længere end Bjarg. Efter kapsejladsen kunne gæsterne ved havnefesten, og ikke mindst børnene, selv prøve at sejle en tur i de gamle joller. Og selvom der stadig kun var en svag vind, giver interessen fra de yngste håb om, at en ny generation af smakkesejlere allerede er på vej.